Montering af tagpladerne. Nu kan du begynde at montere Twinlight-tagpladerne på din klargjorte tagkonstruktion. Folien på indersiden af pladerne kan du tage af nu, mens folien på oversiden først skal fjernes sidst, når taget er lagt. Pladerne skal lægges op på tagkonstruktionen, og det kan være en god idé at være to om denne del af arbejdet. Når tagpladerne er på plads, monter stæklisten med en skrue ned gennem samleprofil og spær på denne måde. Dæklisten tilspændes helt i alle fastgørelsespunkter, bortset fra det nederste, nærmest tagfoden, som du først skal spænde helt til senere. Du kan nu fortsætte med at montere alle tagplader med dæklister på samme måde. Pas på ikke at spænde dæklisten så stramt, at du bøjer listen. Inden montering af endeprofilet borer du for hver 40 cm et 6 mm hul i drænkanalen på undersiden af endeprofilet, for at ventilere pladerne. Nu kan du montere endeprofilet i den ende af pladerne, der vender mod tagrenden. Dækliste og endeprofil skal nu fremstå jævn og lige i forkant. Når du har endeprofilet på plads, kan du stramme den sidste skrue i dæklisten. Overgangen mellem plade og endeprofil furer du med silikonefugemasse. Glat efter med en fugtig finger. Nu kan du forbore til endeluk i dæklisterne med et 3,5 mm bor. Herefter monterer du dæklisternes endeluk med den medfølgende skrue.